så også spejderne får glæde af festivalen. Det kan faktisk ikke gøres bedre. Som I sikkert ved, så arbejder Sønderborg Kommune på at blive europæisk kulturstad 2017. Der er mange vigtige elementer i den kandidatur, men en af de vigtigste er, at vi skaber kultur over grænsen og bruger forskellighederne i et mangfoldigt, internationalt og respektfuldt kulturliv. Den anden er, at kulturen skal vokse nedefra, og det er her, I kommer ind i billedet. Og her, jeg bliver så glad for, at kommunen, ikke mindst muldrer med mennesker, der har lyst til og modsat skabe noget som denne festival. Jeg ønsker jer alle mulige lykke til og håber, at festivalen må blive en årlig tilbagevendende begivenhed. Jeg vil også rose jer for jeres koncept. Flot, at de lægger scene til amatørband, som her får mulighed for at vise, hvad de kan, og de får lejlighed til at teste sig selv over for publikum. Måske I får en ny stjerne. Vi kigger den undervejs. En stjerne, der i 2017 blev med til at tegne kulturstaden. Hvem ved? Nu har jeg kigget i programmet, og jeg kan se, at selvom I kalder dem amatørbands, så venter der publikum, masser af god musik, en god oplevelse og udendørs festival. Men jeg vil også komme ind på noget andet. For mange frygter for tiden, at sparedøden truer landsbyen, og at man fra kommunens side har en ambition om at lukke og slukke lykken. Jeg mener, at vi har brug for en sammenhængende udvikling i kommunen, både økonomisk, socialt og ikke mindst kulturelt. Lad derfor Nøffeskov Festival i dag og dagens begejstring være et opråb og en modreaktion på en række spareforslag. Der er ingen tvivl om, at Sundeved Ældrecenter og skolen holder gang i landsbyen og styrker fællesskabsfølelsen og er forudsætning for fortsat udvikling af landsbyen. Dagens kulturoplevelse kan være svaret på de aktuelle lokale udfordringer om afvikling og med til at sætte fokus på udviklingen, da kulturlandsbyen Nybøl bygger på ideen om den levende landsby. Kære festivalår, jeg er tillykke med, at I har nået hertil, og nu kan gå i gang med jeres første festival. Jeg håber, I får rigtig stor opbakning. Det fortjener I, og at I dermed får lyst til at gøre festivalen her i Nøffelskoven til en tilbagevendende begivenhed. Rigtig god festival til jer alle, og helt til sidst, så vil jeg gerne opfordre jer til at købe sådan nogle t-shirts. Jeg tror, det er de lille t-shirts, fordi afskud går til Nøffelskov Festival, og til at det her det kan blive til en tilbagevendende begivenhed. En rigtig god dag til jer alle sammen. Jeg vil også blive her lidt endnu, og glæder mig til nogle gode timer sammen med jer. Tak for opmærksomheden, og fortsat god dag. Lige have den ned i mandshøjde.